Hej, mit navn er Gordon Kennedy, og jeg er skuespiller, men i dag der er jeg reporter. Jeg er taget ud til Folketeaterets øvelokaler herude på Hvidkildevej, hvor de øver på en Shakespeare-forestilling. Shakespeare har skrevet et stykke, der hedder De lystige koner fra Windsor. Det er ikke en af hans mest kendte stykker, men den er meget sjov. Vi har fået lov til at være en flue på væggen til prøverne herinde. Kom med. Jeg har ikke nogen kode. De lystige koner fra Windsor. Spiller I så i Windsor? Nej. Det vil være simpelthen for kedeligt. Ingen kender til byen Windsor. Så vi sagde, fuck Windsor, vi flytter det et andet sted. Vi flytter det fra 1600-tallet i en lille engelsk landsby til 1800-tallet i en amerikansk lille landsby. Få nogle cowboystøvler på, en cowboyhat, laver noget line dance og ser, at de der følelser, som er så stærke af hævngær, af bitterhed, af kærlighed og vågemod. Ikke min stolthed, mandlig stolthed. Og som de siger, alt er styr i, over i Amerika. Så vi tænkte, fuck it, vi laver det til en westernby. Jeg synes, det er svært. Jeg synes, det er skidesvært. Jeg har overkøbet en erfaren danser. Danset i mange år. Jeg har elsket at bruge min krop. Jeg altid elsker at danse mere end at spille, faktisk. Mm. Hvis man tænker på titlen, så tror jeg, så synes jeg bare, det var oplagt at få en lasso med ind i forestillingen. Der er jo mange tricks, og det er jo, vi har jo kun lige set begyndelsen af det. Ja, det bliver uendeligt og det bliver langt, rigtig langt. Jeg kunne godt have tænkt mig meget mere, altså lidt regndans, ikke? Altså soldans. Jeg synes, det er meget mere spændende. Ja, jeg er ikke sikker på, at regndans er så super godt på teater med alt det elektriske udstyr. Når folk sidder og kigger op på de folk, de her skuespillere, der danser på scenen, mm-hmm. og ser, hvordan de danser, så tror jeg, folk dernede vil tænke, hvis de kan, så kan jeg også. Ja. Og så vil de gå hjem og gå hjem. Og det vil da være smukt, det tænker jeg, vi opfordrer til regndans. Shakespeare siger, kan vi se os selv i spejlet for dem vi er, med de handlinger, vi udfører overfor hinanden og mod den verden, vi står rundt om? Eller bliver vi fuldstændig til grin, uden at vi opdager det selv? Det er sjovt, min kone, som jo også underviser i dramatik, hun har fortalt mig, at man har fundet faktisk nogle koreografier, som Shakespeare lavede. Han var jo også koreograf, det er der jo ikke så mange, der ved. Mm-hmm. Men hvor han koreograferede line dance. Altså, skal jeg sige noget nu? Skal vi ikke være to? Må jeg lige sige noget? Jeg har været i New York, og jeg har set, hvordan det kan være. Så vil jeg gerne sige noget, for jeg har set noget i Tyskland, hvor lige præcis det der med, at det er sådan, man er den, man er. Man er ikke perfekt, man er bare den, man er. Jamen altså, det er fint, men altså, vi kan sige så meget. Mm. Det er et ambitionsniveau. Mm. Jeg kan lide Broadway, du kan lide Oslobåden. Ja. Og det er fint, og sådan er vi så. Sådan er vi så forskellige jo. Jeg kan ikke sige noget, når min partner ikke er. Hello, partner. Okay, howdy. Ej, for helvede. Det sjoveste stykke, det er, at alle kvinderne narrer mændene. Og det gør de på mange planer, og så er de heller ikke specielt søde ved hinanden. Ja. Nej, der er godt sige, der er faktisk ikke rigtig nogen, der er søde ved hinanden. Udover de unge, som er rene. Man kan faktisk sige, den er aktuel. Hvad tror I, Shakespeare ville sige, hvis han så, at I rendte rundt med heste og piske og linedans og sådan noget? Hvis Shakespeare havde kendt til, hvad der ville ske, hvis han kendte til emigration, Erikssonen af migration, hvad hedder det? Alle de englænder, der tog afsted, så ville han placere det i en westernby. Det er jeg sikker på. Overbevist om, at det ville han have gjort. Ja, det bliver stort. Sønderborg har premieren for denne komedie, som vi håber bliver spændt op til lære, og vi gør vores allerbedste, for at I skal få en fantastisk aften i teatret. Det er sådan, det gør sig altid godt. Hundebørn og så noget cowboy-tema. Så er man ikke, gået helt galt i byen. Synes jeg. Kom og oplev De lystige koner på Folketeatret i Nørregade fra den 22.3. til den 26.4. i westernmiljø.